har gang i en ganske, ganske fin sæson. Og nu skrider han altså ind foran spillerne, snart klar til denne her kamp. Sjelvik igen over mod Bjørn Poulsen, der vinder duellen mod Dyr. Rykjær, chip! Her. Ja, godt set, Rykjær. Sjelvik med en adskro til Bali til værs. Løs bold. Løssel. Også. Til Bali. Dyr presses af Tonkjær. Må give et nyt hjørnespark. Løssel må strække sig. Tonkjær vil have straffe. OB'erne appellerer voldsomt. Ja, vi får også, tror jeg, tjekket op på det. Det skal vi da. Her. Vi får også set den her stræk forsøg. Så kommer den her, når den lige på stregen går forbi. Er der kontakt? Det tror jeg, skal være. Godt nået. Det er godt også, det er også opportunistisk, det der. Ja, det er det nemlig, men jeg synes faktisk, det var flot nået, der nu stod i den anden side. Der går Sisto ned, indtil videre reelt nok, men der er en kontakt der på, højre foden. Se der. Der går Sisto på bareskærmen, og der er Sisto på højre ankel til Tonk. Jeg mener ikke, der er nogen tvivl. Straffe til OB. Og nu skrider han frem. Tuneseren kan bringe OB fortjent foran. I Herning til Bolli. Generelt en rigtig god halvleg fra OB. Drejer spidret mod forreste stangen. Det er lige før Sisto kommer på. I sidste ende er det Martin Hansen, der griber ind, og han sætter bolden hurtigt i spil. Det er situationen der. Om der er arm på, ja, fra OB. Det er der jo. Ja, det ligner et nyt straffespark på heden. Ned i samme ende, som OB fik deres. Der er straffe til FC Midtjylland. Så står han over for Martin Hansen, topscoren for FC Midtjylland. Og han banker den sikkert ind. Udligning FC Midtjylland, der er kommet godt ud. Kommer der ind foran Oliver Sørensen. Minte. Der kommer indlægget fra Minte. Det er en stor, stor mulighed til Sabi. Det er Dyr og Jo Andersson. Der tages ud her. Chance. Afslutning til Lufia. Stor chance. Det er på Midtjyllands hjemmebane, at OB næsten ugeneret spiller sig frem til en stor chance her i Charlie Nord går til Svendersen! Superspiller OB! Der stjæler det hele til sidst! Fuldt fortjent, vil jeg sige. OB har haft alt for let ved at komme op til de her situationer her. De har været alt for dårlige alt for mange gange. Men den her gang, der står de altså kapital af deres indledende øvelser. Fantastisk. Helt flugter her. Halv minut før tid. Flot indhop. Indskiftet trio. Og det her forløsningsbrøl, det er for fynboerne. Det er Frandersen fra Island, der kommer ind til sidst.